Det er 17 timer siden, at kriminalinspektør Ejgil Säge førte et hold professionelle elite-politifolk ned i kælderen i det berømte hus for den danske nationalskat, SEBI, efter et tip fra dusørjægeren Kralle Krudt, som var i stand til, eller har været i stand til, at indsamle en mængde bevismateriale, som indikerer, at Jakob Larsen har været taget til fange i kælderen i et kendte hus. Fjern det kamera, gå nu væk! Fjern det kamera! Og på nuværende tidspunkt ved man ikke, hvor SEBI befinder sig. Første gang, jeg bemærker, at der er noget galt, det er, da tv-værten Jakob Larsen ikke vender hjem fra musikfestivalen i Sejkmyr. Det er som om alle ligesom bare har glemt, at den eksisterer. Så jeg besluttede mig for at undersøge sagen nærmere. Men det var da jeg dykkede ned i, hvem SEBI var, og hvor SEBI kom fra, at jeg gjorde en ubehagelig opdagelse. I de 6 måneder efter SEBIs forsvinden havde politiet ikke fundet noget som helst. Så jeg besluttede mig for at tage ind til kriminalinspektør Ejgil Säge for at høre, hvad status var. Ejgil virkede virkelig til at være træt af mor, og det kan jeg også godt forstå, for alt det blev jo værd. Jeg er sikker på, at kokke også kan blive træt af frikadeller. Og på samme måde tænker jeg, at politifolk de kan have det med mor. Heldigvis så var Ejgil så sød og imødekommende, at han gav os alle de beviser, vi kunne ønske os. Det er, hvad jeg har tilbage. Er det det hele? Der er ikke særlig meget der. For helvede, kan du ikke bare tage de fucking dokumenter og skrive? Jeg smutter, kaptajn, ikke? Men jeg ringer, hvis der er noget. Der var ikke særlig meget at gå efter. Men så slog det mig. SEBI havde jo sendt en del breve til sin såkaldte familie i Schweiz i alle de andre udsendelser. Prøv på det, hvem brevene der hen? Så jeg tænkte, hvad nu hvis vi kunne nedspore adressen, som de breve blev sendt til? Det er ikke en adresse. Dr. Edo Grün. Og ved I hvad? Jackpot. Tænker du det samme, som jeg gør? Ja, det tror jeg. Jackpot. Jackpot. Schweiz, så er vi herinde. Det er ikke til at sige, hvad vi finder, hvis vi i det hele taget finder noget. Vi har et sted, vi skal besøge. Hjemmet for en såkaldt professor Edo Grün, SEBIs gamle matematiklærer. Copernicus har opført sig utilregneligt. Det er som om han ligesom kan fornemme, hvad der venter os. Vores destination den ligger her, ved foden i de mægtige Langolia-bjerge. Hvad er det for et sted, det her? Hvad? Det kan ikke passe. Ifølge mine beregninger, som jeg lige har lavet, så det er et gammelt nedlagt sindssygehospital. Ja, det tror jeg er et dårligt tegn med mig. Det tror jeg også. Rolig, Copernicus. Rolig. Rolig. Vi skal nok finde nogle svar derinde.
Det er meget. Ja, Grell. Jeg tror, vi har et problem. Jeg kommer. Det er lige her. Ja. Det går ikke, vel? Herzlich willkommen. Sie sind hier, um Professor Erdogan zu sehen, nicht wahr? Professor Erdogan. Det er godt sige. Ja, bitte. Da vi ankom til det gamle nedlagte sindssygehospital, mødte vi en sygeplejerske. Hun var simpelthen så informativ og virkelig sød. Hun viste os rundt og svarede på alle vores spørgsmål. Det eneste, der manglede, var en rød løber. Ja, det føltes nærmest som om, man var på restaurant i Spanien. Professor, Sie sind da. Ja, und nun können Sie sprechen mit Sie. Ja, bitte. Ja. Ubeni, Hvor er jeg? wie viel Zeit ist Hvor lang tid er der gået denne gang? Wer seid ihr? Professor Elo Grøn. Mit navn er Krille Krudt. Jeg er dusørjæger. Jeg er her for at efterforske en person kendt som Sebi. Seppi, Seppi, es ist bald Zeit. det er snart tid igen. 19.45. Klokken 19.45. Så med i aften. Oh mein Gott, Åh es Gud, passiert mal det sker wieder. igen. Professor, vi har bare et par spørgsmål. Ved du, hvorfor Sebi han har adresseret nogle breve til dig? Briefe. Er schickt Breve? sie mir zu verspotten, Han sætter dem for weil at er håne will, mig, dass ich fordi han vil weiß, have, at jeg skal dass er vide, da at han er ist. tæt på. Det noterer de ting, han siger det med. Fuck, det er en god idé. Kan jeg sige noget, der bliver relevant senere, nemlig? Det er lige præcis det, jeg tænker. Med den evige pestilens. Oh, was Hov. hast du da? Hvad er det, du har der? Det her? Det er simpelthen bare en ganske normal kuglepen. Hvorfor det? Es gab einmal eine Zeit, wo ich mich als Der var en tid, hvor jeg bare kunne sidde og rette stile med en gammel kuglepen. Nogle gange vil jeg tegne tegninger med min gamle kuglepen. eine Zeichnung Hey, jeg fik lige en idé. Det kunne være, at jeg kunne tegne jer svaret. Så behøver jeg ikke formulere mig så hårdt. Ja, lad mig da tegne jer en tegning, hvor alle jeres spørgsmål er besvaret. wo alle ihren Fragen beantwortet. Jamen, lad ham bare tegne det. Ja, ja, das ist gut. Ergeb mir. Du skal ikke tage det så tungt, det bare. Han har sikkert fået en kvittering eller et julekort eller noget, han skulle underskrive på et eller andet tidspunkt. Og så vil det samme bare ske, ikke? Ja. Det handler om at lægge sådan noget der bag sig, lige så snart det er sket. Videre. Forbi det der, ikke? Og det er sgu ikke noget, jeg siger til dig for at være kold. Det er sagt med allerstørste barmhjertighed. Ja. Sådan er det jo. Hej, ikke. Så kommer sporpatruljen med nye spor. Prøv at se de her spor. Prøv at se de spor. En god nok, Ejgil. Synes du ikke, det er underligt? På skala fra 1 til 10, ikke? Hvor underligt er det her så i forhold til alle andre sager, du har arbejdet på? Jeg synes, det er underligt. Men jeg tror, der skete i 1972.
Kunne du ikke lige prøve at bruge dit Mind Palace en gang, og lige se, om der var noget fra 1972? Kunne være, der var noget brugbart, ikke? Jo. Jo. Ja, for helvede. Super. Skal vi splitte? Skal vi bare til bums i den her seng. Hvad er det for en maskine? Maskinen, der forstærker hans Mind Palace med 1000 watt i sekundet. 1000 watt. Det er næsten 60.000 i en minut. Hvad fanden? Ja, det er rigtigt. Der står ingenting. Som om det er blevet slettet eller sådan noget. Hvordan er det muligt? Det ved jeg for fanden ikke. Altså, det burde slet ikke være muligt, det her. Kan du prøve at se, om du har noget på tv-produceren Connie Donnerborg? Ja, så skal jeg lige over den afdeling øjeblik. Ja, det her, det er da helt underligt. Ja, det er rigtigt. Der står, at der er et CV på en Connie Donnerborg, som var tv-producer på en Sebi i 1972, men det giver jo bare ingen mening. Altså, det er jo 30 år siden, det her. Ja, hvad for noget? Hvad fanden var det? Pas på, at du ikke tænker på noget farligt inde i dit Mind Palace. Ja, det ved jeg godt. Er du okay, Ejgil? Jeg kom bare til at tænke på, at der var glat. Okay, skynd dig ud. Ja, det var Det er brandærgerligt, at Ejgil Thege er død. Men tiden er ikke inde til at sørge. Vi har en gerningsmand, vi skal have fanget, og det vil være i Ejgils ånd at få fanget Sebi hurtigst muligt. Det er ikke noget, jeg siger for at være kold. Det er sagt med størst mulig omsorg. Nu tager jeg den her dommerkendelse, og så finder jeg ud af, hvad Connie Donnerborg gemmer på. Det skal vi nok gøre. Det skylder vi Ejgil. Okay, I tager foran gangen. Det er bare, kom hen og gå til jer. Vi rykker om, baby. Hvad tror I lige, I er gang i? Det skal jeg sige dig, Connie. Vi overholder som endt bare loven, og loven den har bedt os om at rense i dit hus for beviser. Det kan I bare ikke. Når først mine advokater hører om det... Det er meget muligt, det der, men indtil da, så vil jeg egentlig bare bede dig om at se, om du kan invitere en kagekrukke med låget limet fast. Det var det, jeg fucking sagde. Tag jeres lort og skrid. Tøv lige en kende. Copernicus, hvad er det? Ja, det er mit juletræ. Er det nu ulovligt at fejre jul? Det er det sådan set ikke.
Men traditionelt set, så fejrer man ikke jul i juli måned. Lemar, arrester den her kvinde omgående for at lyve over for statsmagten. Ja. Nej! Fuck, vi kan jo komme ud! Bare rolig. Kopernikus har den herfra. Det er simpelthen ikke til at fatte, det her. Jeg tror sgu, vi har noget. Det ligner noget fra en film. Jackpot. Det er i dag en meget særlig dag i påskeskoven. For i dag skal det ældgamle ritual evig mørke finde sted. Det er især en særlig dag for Seppi, da tiden er kommet, hvor han absorberer sin nyfødte søn ind i sin egen krop for at snyde døden endnu en gang, som det sker hver 30. år. Det bliver ikke smukkere end det her. Det er fuldstændig uden for min fatteramme, det der. Hvad i alverden er det, der foregår? Hvis nu alt det er sandt, hvorfor så ikke nogen historiske dokumenter, eller nogen, der kan huske noget? Ja, det er godt nok mystisk. Hvad i alverden skal vores jordbunden etik og lovgivning dog kunne stille op? Tiden er ikke inde til at tvivle på vores retssystem, eller på alle de modige mænd og kvinder, der dagligt lægger deres liv ned for at opretholde loven. Tiden er derimod inde til at vise, at ikke engang ren ondskab undslipper lovens lange arm. Du taler som om det er personligt. Det er det blevet. Påskeskoven. Oprindelsesstedet for oldeondskaben. De burde have set det. Lige pludselig giver det hele mening. Seppi må have været et levn fra oldetiden. Det er den eneste måde at forklare alle de mystiske og overnaturlige ting, der er foregået. Eigils chef var heldigvis så imødekommende, at han gav mig lidt meget tilladelse til at lancere en mission for at fange Seppi. Er I sikre på, at I gerne vil høre, hvad der skete? Okay. Jeg tror, det bedste, du bliver her, Krille. Din stol, den kan nok ikke holde til det her terræn. Også noget bøvl. Du tror ikke, vi kan lægge nogle plader ud eller sådan noget? Jeg havde bare sådan glædet mig til at fyre nogle bønner af. Det kan vi ikke. Hvis Seppi ser, at vi står og lægger plader ud, så mister vi overraskelsesmomentet. Ja, okay. Lemar! Ja, Krille! Tag det her gevær. Det er mit yndlings. Det tilhørte min tip-tip-oldefar, og han brugte det hele tiden i de gamle dage. De kaldte ham den lovløse skyggemorder, og jeg tror faktisk, han var en af årsagerne til, at jeg besluttede mig for at arbejde i forlængelse af lovens lange arm. For sådan at rette op på alle de lovløse mord, som min lovløse tip-tip-tip-bedstefar begik. Hvis det ser sort ud, så skyd ham en ekstra gang for mig. Det skal jeg nok gøre, Krille. Rolig alle sammen. Rolig. Jeg siger ikke mere. Den findes på en hylde.
Krille. Det er ham. Det er Seppi. Ja, hvad? Jeg tror, han har overgivet sig. Bare sådan uden videre? Ja. Den er god nok. Hvad gør vi? Vær forsigtig. Det er ikke til at sige, hvad han finder. Shit! Det er et baghold! Krille! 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 Lemar! Hvad sker der? Lemar! Hvad i verden? Det er et nødstilfælde. Den danske regeringsstat er under angreb. Hvad for noget? Er det noget, jeg kan gøre? I det her tilfælde, der er der faktisk noget, du kan gøre. Jeg har brug for, at du fylder min stol op med dit brændstof. Men er du sikker på, at den kan klare det? Det er jo flybenzin. Der er ikke tid til at dvæle ved spekulation. Bare gør, hvad jeg siger. Ej, kaptajn. Tak for din hjælp. Du er en god dansker. Det behøver ikke være sådan her. Der, hvor jeg kommer fra, er vi alle venner. Det er meget muligt. Men det her er ikke Schweiz. Det her er Danmark. Det var du okay? Ja, det tror jeg. Jeg prøvede at give mig en eller anden halskede af en art. Halskede? Venskabshalskæde. Altså min venskabshalskæde? Ja, muligvis. Jeg tror, jeg har det. Hvor er halskæden nu? Lige her. Jamen, er det ikke du sørjægeren? Dig har jeg godt hørt om. Det er meget muligt. Men nogle gange, så skal man se for at tro. Slut jer til mig, og sammen kan vi udføre oldmørkelsesprofetien og genopføre den tredje race. Der, hvor jeg kommer fra, Seppi, der har vi en tradition, at hvis du møder et væsen fra oldtiden, så giver du den et ordentligt los i hovedet. Nej, ikke venskabshalskæden. Nej. Det er bare, hold fast i min stol. Der kommer nok en turbulens. Det var det. Slut på et finale. Jeg havde ikke selv troet, at det var sket, hvis jeg ikke havde været der. Men det var jeg altså. Sådan er det. Amager halshug. Krille. Hvordan vidste du, at det med venskabshalskæden ville virke? Sagde du, Lemar. Seppi var jo i sig selv en singularitet for oldtiden. Og så slog det mig, at hvis man imødekom hans forespørgsler med et paradoks, så ville han selvdestruere. Kaosteorien. Du reddede Danmark, Krille. Nej, Lemar. Vi reddede Danmark. Vi reddede Danmark. Vi reddede Danmark.